Ja, goddag og velkommen til øh, dettes moduls mundtlige aflevering, modul 5 om differentialregning, hvor jeg vil gennemgå beviset for produktreglen. Og som det måske kan høre, så er min stemme lettere influenza-ramt. Jeg håber ikke, at det vil gå ud over lydkvaliteten af indspilningen. Produktreglen siger, at differentialkvotienten for f af x lige med g af x gange h af x, den er f mærke af x er lige med g mærke af x gange h af x plus g af x gange h mærke af x. Og vi benytter tretrinsreglen. I første trin, der skal funktionstilvæksten bestemmes. Og hvis f af x den er lige med g af x gange h af x, jamen så er delta y er lige med g af x0 plus delta x gange med h af x0 plus delta x fratrukket g af x0 gange med h af x0. Og så kommer vi til den her matematiske finurlighed, nemlig at vi lægger g af x0 gange med h af x0 plus delta x til, og så trækker vi den fra igen, for ikke at ændre udtrykket. Så tager vi første og fjerde led, og så lader vi simpelthen h af x0 plus delta x stå uden for en parentes. Samme gør vi med andet og tredje led. Lader vi g af x0 stå uden for en parentes. I andet trin, der skal vi have fundet sekanthældningen, altså differenskvotienten skal bestemmes. Og det er delta y divideret med delta x. Og det vi simpelthen gør, det er at tage begge led heroppe, og så dividerer vi dem med delta x. Og så lader vi h af x0 plus delta x stå uden for bryggen. Og det samme med g af x0. Lader vi stå uden for bryggen. I tredje trin skal grænseværdien bestemmes for delta y divideret med delta x, når delta x kommer 0. Og når g af x0 plus delta x minus g af x0 divideret med delta x hvor delta x går med 0, jamen så går det her udtryk mod g mærke af x0. Ja, og h af x0 plus delta x, det går bare mod h af x0. g af x0 går mod g af x0. Og h af x0 plus delta x minus h af x0 divideret med delta x, det går mod h mærke af x0. Og på den måde, så får vi, at differentialkvotienten til f af x, den er altså f mærke af x, er lige med g mærke af x gange med h af x, plus g af x gange med h mærke af x.